Jeppe, der er cremeklods. Er det dig? Er det virkelig dig? Ja, det er mig, Carsten Cremeklods. Det er så fedt, at jeg møder dig. Du ser, Ja, jamen... du ser fucking godt ud. Hånd på hjertet, eller det der hånd på hunden. Ja, du ved, hånden på huden, eller hånden på hjertet, som man siger. Ja, hvad er det for nu, du har? Det er sådan en lille tabetisser. Det ser fandme sødt ud. Jeg kunne godt tænke mig at stille dig en. Eller noget andet, måske en bille. Ja, en bille er også godt, men jeg kan bedst lide hunde. Jeg kan bedre lide... Nej. Jo, jeg kan bedst lide biler. De er søde. Hvad? Kan du bedst lide? Er det virkelig biler? Jeg kan bedst lide hunde. Ja, min lille hund hedder Midget Claus. Og jeg hedder selv Carsten Cremeklods. Jeg er helt vild med aber. Og gorillaer. Og tiger. Løver. Og rensdyr. Hvilket dyr kan du egentlig bedst lide, din lille tøb? Rensdyr, abe, gorilla. Abe, gorilla, rensdyr. Jeg kan også godt lide bavianer. Næsehorn. Eller zebra. Men med fastelavns. Make up your mind, som man siger på amerikansk. Jeg kan også godt lide. Ja, du ved sådan en næsehorn. Næsehorn, abe, fisk. En fiskeabe næsehornepig. Nej. Du ved sådan en stor en med horn i røvhuller med pøller. Nå, nu forstår jeg meget bedre. Nej, du forstår overhovedet ikke, hvad det er, jeg snakker om, for du har ikke set det. Jeg så det ude i skoven. Jo, pøller på røvhuller i gulvet, ned på gulvet med pøller på røvhuller i hovedet med brugt på numser. Nej, jeg så det ude i skoven. Nej, pøller på røvhuller. Jeg så det ude i skoven. Ja, okay. Brugt på numser. Ja, hov, nu er det min. Farvel, din idiot. Pas på Midget Claus.